Get it when I get back. I studiet byder velkommen til Frederik Ditz. Først og fremmest, jeg ved ikke, hvad siger man efter sådan en point her? Hvilken følelse står du med efter 1-1 i Esbjerg? Ja, men en god følelse, fordi det er jo et point, vi tager til allersidst i de døende sekunder. Og nu har vi set med haft mange oplevelser med stolpe ud til overtid og i slutminutterne her i den her sæson, så det var bare lidt en forløsning faktisk også at få point med, og det er også der lige vender det til allersidst, så det var lidt fedt. Så lidt en god fornemmelse, jeg står med. Vi kunne lige høre fra Sanchev Manohar, han sagde, han beskrev det som lidt en tomhed at stå med. De har selvfølgelig også fået et sent mål imod. Han sagde også, at Hobro skaber jo egentlig ingenting i anden halvleg. Hvordan oplevede du selv den fodboldkamp, I spillede, og måske også særligt den anden halvleg? Jamen, jeg vil også gerne lige have første halvleg med, fordi jeg synes, at vi byder dem godt op til dans. Kommer herned på en udebane, hvor vi snakker om, at vi skal ud og udfordre dem, og jeg synes, vi skaber egentlig nogle rigtig gode chancer og muligheder til at komme foran. De har også nogle bud i første halvleg, men jeg kan godt genkende til, at vi måske ikke skaber det helt store i anden halvleg, men jeg synes egentlig også, at vi holder dem på fadet. De har et hjørnespark på stolpen, så vidt jeg husker, og så er det bare en kamp, hvor der er rigtig mange nedfaldsbolde, anden bold, første dueller, som der bliver slåsset om. Sådan en klassisk første divisionskamp, vil jeg sige. Lidt åben affære. Er der nogle point, der er større end andre? Altså nu snakker vi tit om de her 6-pointskampe, fordi I lå lige op og ned af hinanden i tabellen. Er det her point lidt større end bare, at det er et enkelt point? Ja, det kan man godt sige. Det er bedre end at tabe i hvert fald, og så synes jeg, det, som I sagde før, så er det vigtigt at holde lidt snor i Esbjerg, når man kigger på tabellen. Og fordi det er klart, at vi skal have respekt for det, der er under os, fordi at vi er tæt med Køge og Middelfart under os, men vi vil også rigtig gerne kigge opad i tabellen selvfølgelig, og det er vigtigt at holde Esbjerg tæt på os, fordi det er et hold, vi gerne vil måle os med. Ja, når du sidder og kigger på den her stilling, nu er vi 13 kampe inde i det her grundspil, altså hvor kigger I egentlig hen for Hobro? Fordi der er jo godt nok et lille hop op til Esbjerg og de andre hold i Betindelig Liga, men så er de meget samlet deroppe. Det er jo ikke mange sejre, man skal strikke sammen. Nej, det er det ikke, og det sagde jeg også i mit optagsinterview, at det er 2-3 sejre, man skal sætte sammen, og nu har vi spillet de sidste 3 kampe uafgjort i tabellen mod 3 stærke modstandere, og jeg er helt sikker på, at som vi spiller lige nu, så kommer der også 3 point på kontoen inden længe i nogle af de kommende kampe, og så tror jeg, at vi godt kan kigge lidt opad forhåbentlig. Hvordan synes du, fordi nu var det lidt anderledes for Emil Søgaard at spille en vingbak, og spillede en lille smule foran dig. I første halvleg var vi en lille smule efter jeres samarbejde, fordi I vandt til at spille ned i en trebagkæde. Hvordan fik I ligesom repareret på det i pausen? Jo, jamen altså, jeg synes, i presset i første halvleg løser vi det ikke for at søge her, for at have sendt ham lidt i nogle mellemhåndssituationer, hvor det er, at i pausen får vi snakke om, at så går han helt højt, eller så skal han helt lavt, og jeg synes egentlig, vi løser det okay i anden halvleg. Det er klart, de rammer lidt nogle diagonaler ned i det frimærke ned over i vores side i anden halvleg, som gør lidt ondt på os, men jeg synes egentlig, vi løser det okay i forhold til Søge. Han ikke har spillet wingback i, jeg ved ikke, hvor lang tid. Ja. Og så vil jeg gerne også lige talesætte. Nu siger du det her, I har fået nogle uafgjorte resultater mod nogle rigtig stærke hold. Men omvendt så spiller I også mod Horsens mandskab, der har rødt kort i rigtig lang tid. Nok en fodboldkamp, I gerne ville have vundet. Og det er efterhånden ved at være noget tid siden, I har vundet. Det var sidste sejr, det var sidst I mødte Esbjerg. Kan du mærke det på Hobro-truppen, at det efterhånden har været lidt meget stolpe ud? I har også snakket meget om de her sene scoringer imod, og nogle kendelser indimellem, som I ikke har været. Ja, vi har snakket rigtig meget om det her stolpe ud, men det er ikke det, der fylder, fordi vi går ind til hver kamp med en tro på, at vi kan vinde alle kampe, fordi den her række, den er sindssygt tæt, og det ser vi hver weekend, at hold de slår hinanden på kryds og tværs, så jeg synes, det er så fedt at skal ud og spille næste kamp allerede igen næste weekend, fordi at alle kan slå alle, og jeg ved også, at Hillerød, de ligger i toppen, men sidst der mødte dem, der slog vi også dem, så det er bare det er en fed række at være en del af, og jeg elsker det bare. Du elsker det bare, men vi kan også se noget frustrationer en gang imellem for dig nede på sådan en fodboldbane i løbet af 90 minutter. Indimellem, så er det med dine egne præstationer, så er det holdkammerater, men der er også noget med dommerne en gang imellem. Altså, hvordan var det derinde i dag? Var du utilfreds med noget derinde i dag? Jamen, altså, jeg var ikke helt tilfreds med dommerpræstationen i dag, men det er fordi, jeg gerne vil vinde. Jeg vil vinde, det betyder sindssygt meget for mig. Så det er klart, at jeg er meget udadreagerende sådan over for alt og alle mine omgivelser, og det håber jeg, I godt kan lide at se lidt på en gang imellem. Men i dag, der fik dommeren skulle lige et lille frispark ind på midten. Jeg var træt af ham. Det var Simon Durlund, der lige blev ramt. Du skal have anførerbind, og så må du gerne snakke med ham jo. Ja, og det fik jeg jo til sidst, så jeg tænkte nu, at lige ind og sparke ham ned, fordi jeg kunne komme i kontakt med ham. Men jeg har ladet mig fortælle, at du også godt kan finde på at snakke med dem efter kampen, for det havde du en snak med Jonas Bølund efter jeres hjemmekamp for nogle runder tilbage. Altså, er der noget at snakke med Simon Durlund om i dag også, eller hvordan? Nej, slet ikke. Det er videre fra nu. Det er jo sådan, det er. Det er jo klart, at den kamp, hvor vi snakker om mod Lyngby der, hvor det er, at vi føler os lidt snydt for et mål, det er jo klart, at det vil vi gerne lige have en afklaring på, og det er helt fedt, at dommerne de kommer og giver os det, så det er super. Når nu
der var en ung gut, der spillede inde centralt i midterforsvaret, og laver så stor en fejl, som han gør. Det er jo åbenlyst for alle. Hvordan hiver man sådan en gut op igen? Jamen, det gør man med at snakke med ham i løbet af den kommende uge. Jeg har selv været der, har selv kostet nogle mål i bagkæden, og ved, hvad det er for nogle tanker, der går igennem hans hoved lige nu. Jeg synes, han spiller en sindssygt flot kamp fra start af i dag, hvor han virkelig viser hans kvaliteter og kompetencer. Både på kuglen og i hans duelspil, hvor han har nogle vilde kompetencer. Det er det, man skal tage fat i for sådan en kamp her. Og så synes jeg også, det er vigtigt at kigge på hans reaktion efter fejlen. Og den er bare sindssygt god, hvor han virker bare så afklaret, selvom han lige har kostet et mål. Og det skal han bare vide, hvor sejt det er. Og jeg kunne også se, mange af jer var henne hos ham lige efter og opmuntre ham igen. Og det er jo sådan noget, en ung spiller har brug for, ikke? Lige præcis. Så vi kigger frem mod næste uge mod Hillerød, og den glæder vi os sindssygt meget til. Det glæder vi os også til. Vi glæder os altid til at se Bettina Liga. Frederik Ditz, tak fordi du lige kiggede forbi, og god tur hjem i bussen til Hobro. Så skal vi have endnu en reaktion fra Esbjerg.